Du skal bare lige holde den her op i den anden ende. Skal den flugte laseren? Ja. Ja, du sætter den bare sådan, at laseren den rammer lige på kanten her. Så jeg skal ikke kunne se laseren? Den skal være på hæmmeren? Ja, den skal sådan set være på den grønne streg. Er den det der? Jeg kan se den for mig selv. Nej, hvis den er herhen, det er ikke helt galt. Hvad er det til? Skal til. Har den? Det er til at stille fliserne på. Til at stille dem på? Ja. Den når ikke ind til væggen. Så prøv lige at klemme lidt mere ind dernede. Det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke, sikkert. Så prøv lige at rykke den. Prøv lige at stoppe. Prøv lige at trække den lidt hernede. Sådan. Så skal vi lige have den til at ramme igen. Der. Det tror jeg, det er fint der. Kan du så ikke komme til at mærke den op? Jo. Så sætter du bare lige et mærke derinde også. Det er så ikke helt, jeg forstår, at det skal fliserne skal stå der på.